Siger velkommen til andet afsnit af vores video fra dengang Holm var munk i Bandung i Thailand. Jeg har Montana med her igen på i hjælpesigelinjen. Ja, så var det kap. Og det kommer til at dreje sig om nu, det er den bygning vi ser herovre på min venstre hånd. Den bygning her, det her er en salar. En salar bliver brugt til både at kan sidde og som lysthus, du kan sidde og lave lektier. Jeg personligt sad for eksempel meget her, over i den bygning her, og lavede lektier. Jeg lavede jo lektier hver eneste dag. Lektier, det vil sige, det thailandske sprog, det bruger man selvfølgelig at kommunikere med i templet, men munkesproget, det er ikke thailandsk, det er bare lige, det er jo indisk. Fordi Buddha var jo inder, han var ikke thaier. Det er jo noget, man har taget fra Thailand, fra Indien og brugt her. Jeg kom ind i det lokale her. Var en lille smule nervøs selvfølgelig, men jeg kommer ind, børnene ryger op, og når man er munk den første dag, det første døgn, så har man hvidt, ligesom jeg har i dag, hvidt tøj på. Og det har du et helt døgn. Når du har været her et helt døgn i det lokale her, så er det ligesom man får sit liv som menneske, som privatperson, vasket af, og så går man ind i det, der hedder munkeverden. Munkeverden, der er man orangeklædt, og der bliver man omdøbt. Du får simpelthen et nyt navn. Det er det allerførste stadie, der sker, når man kommer ind og skal være munk i Thailand. Hvad hedder du så? Desværre kan jeg ikke huske mit navn, fordi det var et thailandsk indisk navn. Men jeg har faktisk tænkt mig at prøve at spørge en gang op i hovedmunkens hus, for han har nogle dokumenter, ved jeg. Og det er muligt, man kan spole tilbage og så finde det. Efter det døgn, så bliver man kørt herfra, fordi rent faktisk, der får kameramanden der lige ud på træstolen for mig. Efter det første døgn, så bliver man kørt herfra ud i det her board, det vil sige omdøbningsbygning. Det ligner ligesom også et andet slags tempel, men der er nogle ritualer inde i det tempel, malet på væggene, der fortæller, her kan man omdøbe folk fra at være civil til at være munk. Fordi munk, der får du sådan set en status som ligesom præst. Du tillader som munk og altså over for befolkningen. Hvis befolkningen har problemer, så går de til en munk. En munk har faktisk tilladelse, mulighed for at komme med nogle råd, nogle vejledninger til befolkningen. Og der er man ligesom hævet over i status over befolkningen, fordi du får en anden status. Så. Det oplevede jeg i den tid, jeg var munk her i templet. Det første dag, der var jeg derinde, så går vi en tur ned ad stien her, fordi hernede, der var min Gudi. Gudi, det er navnet, som dansk var lysthus, bolig, munkebolig, eller hvad du vil kalde det. Men i Thailand hed det Gudi. Min Gudi, den var herinde, i den her skovbund her. Jeg tror rent faktisk, at hvis jeg går herinde, så var min. Den der spændt op med en snor og en snor og en snor og derover til, så der var fire snore, der jeg havde spændt op for at lave så mit telt det kunne være her. Så du sov her? Jeg sov her. Det er sådan jeg får helt kuldegysen. Det er ligesom jeg kan huske mig. Altså med sovepose eller med? Nå, det er jo sådan, når man bliver munk i Thailand, når man får det her et sæt, et sovesæt, et tøjsæt, et gøremålsæt, så har du både barberblade, du har dit telt, du har dit tøj i samme sæt. Du kan så set pakke det hele sammen og tage på nakken, og så kan du gå som vandremunk, ligesom vi så med Partudong. Ja, det var et telt. Det var lige nok det her, jeg sov. Så var der hø, halm på bunden, og så var der en sivmåtte, og så var der det her myggenet nede under, sådan så slanger. Det er altid slangerne, der er de værste, når du bor i sådan en jungleagtig skov som der. Så er det altid kun slangerne. Edderkopper er lige meget. Høns og mus og sådan noget, det er lige meget. De gør der ikke noget. Du lærer lynhurtigt, når du bor her i naturen, hvad det er, du skal være bange for. Og du kan også godt, hvis der kommer en slange, så kan du godt, det kan du egentlig godt fornemme, fordi de andre dyr, det er altid høns og sådan noget, sådan det her. De begynder at larme, så er der et eller andet. Så når man har været i Thailand og ude i naturen og sovet sådan, som jeg har her, så lærer man nogle tricks om at aflæse,
hvad sker der omkring dig? Så det er jo faktisk meget spændende. Så ja, lige her der sov jeg hver eneste nat, og det gjorde jeg i 10 nætter i træk, lige her. Og der var 6 andre thaier omkring mig, som også var med i templet. Det er jo helt vildt. Ja, det er... Det må være mærkeligt at være tilbage. Opgaven for mig var jo at finde ud af, hvordan lever de. Og så hoppede jeg jo med på at være sammen med dem i de her dage her. Jeg har jo forberedt det nogle måneder, inden jeg overhovedet kom i templet her. Så alt i alt, der var det... Det var et kæmpe plus, og jeg har sidenhen kunne bruge den oplevelse, jeg har fået ved at være munk her. For eksempel meditere. Jeg har jo altid haft sådan lidt fart på, lidt damp sådan måske, og været lidt vild og sådan. Der har det her med at være munk og mit tempel og komme ud igen, givet mig noget værktøj til min psyke. Det garanterer jeg dig for. Det her har givet mig noget værktøj til min psyke. Der gør, at nogle tilfælde, der kan jeg lige træde til side, så lige tænke, hey, nu går du lige sådan og sådan. Og det værktøj, det har jeg fået fra den gang jeg var munk. Jeg har dybt respekt, man. Jamen, det er mig, der, det er sådan meget personligt. Alle skulle faktisk have mulighed for at kunne prøve det, fordi det er jo... Det er jo kan man stadig blive munk her? Ja, det kan man sagtens. Ja. Ja. Jeg vil lige prøve at vise, hvordan bor en munk, og så vil jeg sige, at det må så være andet afsnit. Vi går lige tilbage ud på stien, og så lidt længere op på stien, så vil jeg prøve at vise jer, hvordan, hvis man er munk i det her Tavorn. Tavorn, det betyder langtids munk. Nu er det her jo baseret på korttids munke, og det gør man jo, fordi man respekterer enten sin familie, eller man gør noget for sit eget liv. Mange gange der går man jo i munk, i templet og bliver munk, fordi man giver sin familie den respekt, ligesom du går ind til militæret, eller ligesom du går i lære, og du får en uddannelse. Så er det her et trin, en teknik, man kan bruge i sit liv for at gøre noget. Det her at være munk, det er at gøre noget ved sig selv. Du får simpelthen noget til det liv, vi nu engang skal leve. Det her giver dig noget positivt. Ej, det lærer dig noget. Det gør stilheden. Ja. Jeg kan se, lige hvis du kameramanden går over til venstre her, så kan man se, at der er en plateau og en munk. Det plateau her, det brugte vi altid, når vi havde masige. Masige, det er de her hvide damemunke. De sad altid ude på jorden derude. Det ville altid lige lagt noget frisk hø ud. Nu er det jo regntid, det hele er mørkt. Det står sådan til at være rådne blande og sådan. Men hvis du kan forestille dig, at man lige smider en gang halm ud, så sidder munkene her, og det her jom, eller de hvide masige, de sidder derude, og så laver man prædikner. Det gjorde vi, og det var jeg også med til. Jeg lærte simpelthen at sige en hel ramse. Jeg kan huske, det fyldte fire sider med alt det, jeg skulle sige. Og så sidder de jo og lytter til, hvad jeg siger, og det var jo meget spændende. Må jeg prøve at høre lidt? Ja, jamen, det er ligesom put tang, sadanang, katami. Tutti yambi puttang saranang katami. Og namura sa pakavado alado sama som puttasa. Alle de sætninger, der går ind i og giver ceremonier, jamen dem lærer du. Og dem lærte jeg op i det første sala, som vi kom ind i, da vi lige kom ind her. Det er jo klart, det er ligesom at lære et nyt sprog. Det er jo klart, det er ligesom at lære et nyt fag. Men jeg gik i gang med stiv pande, og jeg har lært en masse. Jeg kan godt finde ud af at gå i tempel i dag. Jeg ved godt, hvad det er, sådan nogen taler om. Så det har været en hjælp for mig i det, at jeg nu bor i Thailand, og hele min familie bor i Thailand. Så ved jeg sådan nogen.